Vi skal trække vektor b fra vektor a. A går 1 til højre og 3 op. B går 4 til højre og 1 op. Vektor minus b er b, blot modsatrettet. Vi flytter minus b op til spidsen af a. Vektor a minus b går fra nulpunktet til spidsen af minus b. Vi aflæser a minus b på akserne. Alt i alt, a minus b er lig med minus 3 over 2.